Så var man sætter sådan en båd her i søen, ikke? Ja, bare man skubber med to hænder her. Bare kom ud. Ud af på den her måde, og så skal man... Ja, det kan jeg godt. Så skal man lige... Ole, Ole. Ole. Nej. Så kravler man op. Nej, hvor er det nå, Ole, der fik du en sok, hva? Hvor så det skete ud. Ja, så er det lige der at finde frem til Ville. Ja. Han bor den vej, Ole. Derovre? Ja, derovre, okay. Der bor Ville. Ja, tror du kan vende på. Ja, det jeg vender meget. Lige karrieren. Ja, det går meget godt. Sådan. Det går. Nej, hvor bor han smukt, hva? Nej, det gør han. Ja, der er himmel og sø og træer og sild. Han er virkelig flot.